Hej. Vi vil gerne invitere jer til dette års Oscar-uddeling sammen med os. I den forbindelse vil vi gerne gennemgå listen over de nominerede. Ja. Er Gone Girl ikke engang nomineret til bedste film? Nej, desværre ikke. Det kan man da ikke! Hvad bilder de så ind? Jamen... Tja... Nå, ja, okay, men... I det mindste er Lego-filmen, der er nomineret til bedste animerede film. Nå, ja, det er den så heller ikke. Hvad? Ej! Gør det lige meget! Kom og vær med Oscar søndag den 22. februar her på MSP.